Oh ja, så en sang. Ja, kom så. Kom så, Bjørn. Nu skal vi synge. Ja. Hvad skal det være for en? Kan du denne her? La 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 la. Ja, det er jo general Napoleon. Ja, kom så, Bjørn. Hej, Molde, nu må du sgu se at komme afsted. Og du husker din sabel og din skattebillet. For ellers så går det jo ikke så let med at skære folket ned. Faldera. Den sang, Fernando, også alle tider. Kan du huske det, Misse? Det var ikke den, mor.